kæft, du ringer, mand. Hvad siger du? Ja, så snakker han. Hvad virker? Hvad siger du? Jeg kan du så kæft op på god ord, mand, og så snakker jeg dig fucking. Myggen, du lugter, som om du blev lavet med lærpølse med tog. Lyder ligesom en. Har du også overgivet? Og så lugter du af pæt. Sidder du i på tønden? Der var Myggen Lyksegod. Og det var Myggen igen. Han er lige så dårlig som dig. Ja. Så ring som dig. Og stinker så meget. Ligesom dig. De stinker begge to af lort. Sådan en ordentlig klat lort. Det var så dårligt. Åh nej! Hvorfor døde du? Jeg tror, Myggen er bedre end jeg begge. Det Jeg er samme. dårlig. Du er mega dårlig. Ligesom din mor i sengen. Stod det vist igen? Ja, til Myggen. Det er fordi, jeg synes, han ikke har nogen kills, så han skulle lige have noget med lydhør med sig selv. Ja, sygt min Det pæk. kan jo ikke have, han begynder at tage piller og live og søve. Men jeg tror, han er styr på dig. Ja, synes jeg også. Du er ved gammel. Kom igen, Myggen. Var du gerne mig i chok? Nej, jeg blev knifet. Hvis jeg flashede. Så kan du lære det, din bækker. Kæft, sudsammer. Ja, vække. Jeg synes, kæft, sudsammer har et spæt navn. Hvis det var dit navn, det er også fedt, bare roligt. Din mor er fat og dum. Det ligner på frit. Det er meget lille på frit. Din mor har grimme øjne. Din mor har fået diarré over hele ansigtet. Og får lort over hele ansigtet. Oh my god, det er din... I mindst har råd til en computer, der kan spille CS6 og ikke spille i lortebaner som højhus. Kan spille. Samurai spiller på min pik. Hvorfor sidder du så og spiller på dem? Er det fordi, at din mor har fyldt alle de andre baner op? Er det fordi, hun er så tyk? Er hun fylder de andre? I mindst har min mor ikke en Hvad er lyd. det, du prøver at sige? Har hun overbygget? Har hun fregner? Har hun akne? Eller har hun snakke på? Med seriøs mor en luder, hvis I godt det, dreng. Jeg synes, du skal lukke røven nu, din lille kont. Jeg synes, du skal lukke røven, din lille... Prøv lige, jeg gider ikke høre på jøder. Så forstår du dog. Jeg gider ikke høre på idioter. Ja, du er bare en burger. What the fuck? Du er en McFish. McFish? Han er en fisk. Lige op i røven. I stedet for din far. En grim mand. Rigtig grim mand.
Det er fedt for dig, Mysterious. Jeg blev kære dine mor jokes. Som sagt, du kan kende dine mor jokes. Det er dine far jokes. Din mor er din mor joke. Det var Mysterious lige nakket. Det var lidt for galler. For hvad? Galler? Den var for galler. Galler? Kan du danse, eller bor du i Voldsmå? Galler? Ja, du er galler. Du er grim. Og det er dejligt. Ja, dejligt og grim. Fedt nok. Mor. Din far er grim. Din mor er grim. Din mors pik er grim. Din onkel er grim. Din bedstefar er grim. Din moster er grim. Din mors pik er stadig grim. Mysterious. Hvorfor er du så grim? Ligesom din mor og din far og hele familie er lige stamtag. Sammen på det. Det er fordi, han er bøjser. Kan du godt lide store fede pik, eller hvad? Ja, det kan Mysterious godt. Han elsker dem. Eller så tror du godt kan lide det. Ja, jeg tror jeg også. Hvordan er Langt IB? op i dig. Jeg kan godt sige det, Slokkeluk. Ja, du er en faggot. Du er en lyder. Jeg tror, det er dig, skygge. Der er den dag. Hvis jeg kunne være en dyr i næste liv, ville jeg være en snegl. Hvis jeg kunne være et dyr, Fordi så kunne jeg spille Mysterious. på jeres mor. Den var god. Slokkeluk. Den var god. Slokkeluk er din mor. Hvis jeg kunne være et dyr, så ville jeg være Mysterious. Hvis jeg var Helt væk. magisk fingerspiller, så vil jeg være Slokkeluk. Er det hurtigt din egen skygge? Den er mega sej. Hvis jeg var dig, ikke også? Hvad er Mysterious? Så tror jeg bare, at det ville være nok at være noget andet. Nej, Det mindste er Slokkeluk en er hund. da sej. Slokkeluk er da hurtigt din egen skygge. Du er et æsel. Og du er en grim. Vil du Mysterious, mand? Og Kan du din ikke mor snakke? fik en grim. Din fars fisse er grim. Det er den sikkert. Godt, du indrømmer det. Så, jeg vidste du var 12 år, mand. Jeg er altså 12 her. Den kan stave til grønlænder. Fucking fag. Hvad vil du nu? Hvad vil du nu, din hund? Your dad is a cunt. What's up, bitches? De dealer-daleren. Så skyder jeg ham i hovedet. Han skyder din knæ, så du falder sammen, Så skyder jeg ham i hovedet. mens du sidder på tønden. Og så ligger skyder du med han i hovedet hovedet. i kummen. Jeg skider ham i hovedet.